Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay, velkommen til. Det er lidt med ryggen til, jeg starter. Ideen er i dag, at vi spiller heropfra, mig og Per, og så sidder I bare og lytter. Og så kan I se på kameraets røde lampe, hvis I ikke ved, hvor I, hvad der er for lige frem, faktisk. Nå, velkommen. Jeg starter med et stykke, og så spiller Per et stykke, og så spiller jeg et stykke. Og det første stykke, jeg spiller, det er fra Skruva, op ved et fyrtårn, som jeg opholdt mig i en uges tid med min familie. Og der lavede vi et take, hvor vi, hvor jeg havde sat nogle ting ind i fyrtårnet, så mine tre kære familiemedlemmer kunne gå rundt og lave lyd på det. Og det er værket stort set baseret på. Så er der nogle andre ting, I også kan høre, dem kan I sikkert godt gætte, hvad. Og der var derop, der skrev jeg nogle ord, som er udkommet i den her bog, jeg har her, som hedder Cuthead Notebook. Og jeg læser lige et stykke derfra. Det er et fantastisk sted, hvor der er en mand, der hedder Frank, der kører stedet. Mowbrick Blues. De fylder Franks båd med deres udflåd. Det er ikke så godt gået, og vi vil ikke se pået. Sæbevand. Eller fiskehørm, tæppetand eller pisketjørn. Fisker efter fisk ved den gyldne odder, men de vil ej på krogen. Vinden suser i stilaset på fyret. Det er nymalet som forn. Sidste dag, moon day, firehouse spirit, fuldmåne. Solen koger på mine trætte ben. De har gået Skruvaø rundt, afsluttet med en dukkert i lagunen. En drone over kajakken. Luftrummet, ja, det er flyenes rum. Let's the skrej. En skrej, det er en torsk. Navigationsmetoder for fisk, fly og færger. Der må være overlapninger. Øps, havtaskekæber. Jeg skal lige have den sidste igen. Navigationsmetoder for fisk, fly og færger. Der må være overlapninger. Havtaskekæber, der var den. Og så slutter den med et lille manifest. Cuthouse, Cuthead soul, you can steal my tongue, undress my ribs, cut my fins and cut my tail, but you can't cut out my Cuthead soul. I am you. Live on my terms. Feed the dogs. Bacalao. Never leave the premises. The cuthead represents the scream from the inner gut and the poetry of killing and selling fish for money. And the words will be delivered by unexpected voices from the deep sea.
Rotvær. Nordøst laberbris 6, 10 grader. Storegga, Freiabanken og Haltenbanken. Nordøst oppe i frisk bris 10. Ja, så samler jeg stafetten op. Min gamle ven Teller har lukket mig ud i det her univers for herrens mange år siden. 83-84 stykker begynder at bombardere mig med mærkelige lyde. Og så smed han handsken til mig for en uge siden, og så er det jo at grave ned igen. Så der er nogle, jeg kombinerer nogle ting, ligesom Jørgen, der bruger akustiske optagelser, men hvor jeg så har manipuleret med dem. Så jeg spiller en 5 stykker ud i stræk. Det var en 20-25 minutter. God fornøjelse. Thank you.
en mand, der sidder og... Thank you.
kan gå i magasinet og gå på.
Thank you.